Mit navn er Uffe Erup Larsen, jeg er PR-specialist i Samurai PR. Har du læst avisen i dag? Kan du huske nogle af de artikler, du har læst? Kan du huske nogle af de annoncer, du har set? Højst sandsynligt kan du huske artiklerne, men ikke annoncerne. Det svarer langt de fleste. Det at få omtale i trykte og digitale medier er guld værd for en virksomhed. Folk husker jo de budskaber. De husker jo ikke annoncerne. Nu kan du lære at få dine budskaber igennem til medierne. Jeg har lavet PR Bootcamp, hvor jeg lærer dig at skrive pressemeddelelser, der rammer journalisterne lige mellem øjnene. Jeg lærer dig at skrive pressemeddelelser, så dine pressemeddelelser får et langt højere niveau, end de måske har i dag, eller du kommer i hvert fald i gang på et rigtig højt niveau. Jo bedre din pressemeddelelse er, jo mere færdig din historie er, jo højere sandsynlighed er der for, at de kommer igennem til medierne, og du får den omtale, der også er guld værd for din virksomhed. Tilmeld dig Samurai PR's PR Bootcamp, og vi lover dig, du får et kursus, der er guld værd for din virksomhed.